For at blive klogere på dating psykologi, besøgte vi professor Henrik Høgh-Olesen på Aarhus Universitet og spurgte til, hvordan investeringer foregår, når man har datet i længere tid. Vi har jo også de her ting med, at så giver vi gaver. I, i, i selve øh, paringskulturalet er det meget udtalt, at vi giver gaver. Og det er i så deltid noget, der ligger på mandens skuldre. Altså manden inviterer ud, manden betaler øh, regninger på øh, restauranter, manden giver blomster, manden giver smykker osv., der er og det, han gør, er jo sådan set, at han viser, at han er generøs. Han viser, at han har nogle af de egenskaber, som kvinden efterspørger. Også at han selvfølgelig har ressourcer, og nok af dem til at dele med hende osv. Så, så fordi kvinder, er, som sagt, er interesseret i ressourcer, ikke? så er det en god måde at vise dem på, at vi gerne vil dem. Det er en god måde at få dem i fælden på, kan du sige, ikke? Fordi jeg, giver ud og så videre. Når vi så har fået dem i fælden og er blevet gift, så sker der jo meget ofte det, at den her gavestorm, den klinger jo af, ikke? den bliver så meget ritualiseret, ikke? så bliver det til fødselsdag til jul, og, til nød ikke? også, ikke? altså på vores bryllupsdag og sådan nogle ting. Ikke? Så er det ritualiseret, så bliver det holdt derinde, men indtil vi har fået dem i garnet, ikke? så flyder der en stille strøm af gaver, fordi det er noget af det, der skal til. Ikke? Og kvinder ved det også godt, og derfor kan du også se, hvis de takker nej til at, hvis du går i byen med en kvinde på en date, ikke, og hun takker nej til, at du skal betale regningen, ikke? Jamen, så er det et lidt ambivalent signal, du får. På den ene side, så sparer du nogle penge, og det er sådan set altid rart. Ikke? På den anden side, så ved du, at jamen, hun har ikke modtaget gaven, og derfor er hun heller ikke forpligtet, og derfor er du ikke kommet det skridt længere, som gaven sådan set skulle bringe dig.